Tak til borgmesteren. Thomas, det er altid inspirerende at være i Aalborg, fordi at I jo netop bruger kulturen til det, I gør, og viser, hvordan det egentlig kan drive udviklingen i en kommune. Men det er jo kun os, der her på scenen, der i dag nyder det aalborgensiske gæstfrihed. Jeg hedder Michel Steen Hansen. Jeg er til daglig direktør i Danmarks Biblioteksforening. Men i dag der har jeg fået den ære at skulle kæde alle de fantastiske indslag sammen, som vil komme flyvende hen over scenen i løbet af dagen. Eller hen over scenen er det jo ikke helt, fordi en del af eventsene vil foregå her på scenen, men nogen vil også komme fra den virtuelle verden. Og til jer, der sidder derude, der vil det jo være igennem den skærm, I nu engang har valgt at opleve det bibliotekspolitiske topmøde på. Så desværre kan vi ikke rigtig kigge hinanden i øjnene. Men I har hele tiden muligheden for at skrive jeres kommentarer til os. Dem kan vi se herinde. Det gør I herude til højre for den stream, I nu ser mig på. Så det er en mulighed for at være i kommunikation på os. Så hold jeg ikke tilbage. Der er også en anden mulighed, og den ser jeg her nedenunder mig. Det er så dernede. Fordi der har vi lavet en Slido, og den vil vi afprøve nu, fordi vi har lavet sådan en lille forventningsafstemning, sådan så I kan fortælle os, hvad er det egentlig for forventninger, I har. Og der har vi faktisk lagt vores program ind, sådan så I kan sige, hvad er det, I har størst forventninger til. Og så er det jo spændende, om vi kan leve op til det. Vi har lavet et program, hvor vi har en formiddag i coronaens tegn. Vi har Vincent Hendricks, vi har Morten Hesseldal på med oplæg om kulturens potentiale, når nu vi skal ud og genåbne Danmark helt rigtigt. Og så slutter vi i en formiddag i hvert fald i en debat med et par markante biblioteksstemmer. Det er fra Tine Segel og Marie Østergaard. Den her snak om, hvad er det så for en rolle, bibliotekerne kan spille i det? Efter frokost så har vi en generalforsamling, vi har partigruppemøder for politikerne, inden kulturministeren hun kommer på med sit budskab til os. Og efterfølgende så deltager hun i debatten med en række af kulturpolitikerne fra kommunerne og med KL's kultur- og planudvalgsformand, Leon Zeppelin. Sidst på dagen, der går vi over og i et samtale-mode, vi skal opleve Svend Brinkmann og Jes Stein Petersen i en snak om, hvad er det egentlig for et samfund, vi ser frem i her efter coronaen. Og nok også et par ord om Svend Brinkmanns nye bog. Og vi slutter med et ordentligt brag af uddelingen af læsernes bogpris. Vi ved ikke, hvem der vinder endnu, men der har været afstemning her et stykke tid. Og alt sammen så krydres det med de inspirerende kulturelle indslag i løbet af dagen. Og de kommer drøbende både på scenen og i den virtuelle verden. Og for jer derude, der vil det jo være ens. Jeg håber, at I har været inde på Slidoen og sæt jeres kryds i afstemningen om, hvad er det, I forventer jer mest af. Og jeg vil lige selv gå ind og sige, hvad er det, jeg forventer mest af, fordi jeg skal da også være på, sådan, så jeg kan se det samme som jer. Og jeg kan se nu, at der er faktisk rigtig mange af jer, der har været inde og stemme. Og jeg vil ikke fortælle dem på scenen, hvad det er, der er største forventninger til. Det kan de også selv gå ned og se. Men der er store forventninger, kan jeg godt se. Det er så et spørgsmål, om vi kan leve op til dem. Det er jer derude, der skal bestemme det. Vi skal i gang med det her topmøde. Og det gør vi med et tankeeksperiment. Tænk, hvis nu samfundet gik i stå, hvis kulturen og bibliotekerne forsvandt, hvis ikke vi kunne bruge det. Det er selvfølgelig bare et tankeeksperiment, eller er det? Er det det, vi i virkeligheden har været udsat for? Noget, som hvis I havde spurgt
de fleste af os for et par år siden ville sige, det kan ikke ske i den moderne verden. Men der var noget, der gik i stå. Vi har bedt Vincent Hendricks, professor og leder af Center for Information og Boblestudier på Københavns Universitet, om at kigge ind i det her samfund og sige, hvad er det nu, der er sket med vores samfund i det her sidste års tid, hvor vi havde den der fulde fokus på klimaudfordringerne til tiden med coronanedlukninger, men en black misinformation selv i det videnskabelige miljø. Hvad er det nu, vi skal tro på? Hvad er det, borgerne de bliver udsat for? Og hvad er det, at vi som biblioteker kan forvente at blive udsat for af fremtidens borgere? Det vender vi tilbage til i diskussionen. Men Vincent, du har kigget meget ind i det her, og du er nu med her. Skærmen er din. Velkommen til dig. Vi er glade for, at du er. Tak fordi jeg måtte komme. Se, da jeg skulle forberede det her forsvar, det her lille foredrag, så tænkte jeg, hvor skal vi gå tilbage hen? Hvad er det, vi kan huske? Hvis vi nu sætter os tilbage og tænker, hvad kan jeg huske, der var problemer, inden vi fik corona? Og så kom jeg til at tænke på den film af Nicolas Winding Refn, der hedder Pusher fra 96. Jeg ved ikke, om du kan huske det, men Zlatko Buric siger til Kim Bodnia på et tidspunkt, hvor Kim Bodnia gør opmærksom på, at han synes, han har et problem, og så spørger Zlatko Buric, hvor mange problemer du har? Og så ruller filmen derfra. Men det er måske meget sigende, fordi hvis man går tilbage til før corona, og tænker på, hvad var det for nogle problemer, som vi sloges med, både kulturelt og internationalt, og i alt muligt, så at sige, intermenneskelig sammenhæng. Og så må man sige, well, vi havde jo et klimavalg, så der startede vi. Og hvis man var i tvivl om, hvad for nogle problemer der var, hvor mange problemer du har, så løb der ligesom en hel række af problemer samtidig, som i mere eller mindre grad var noget, vi tog op. Altså, vi kunne tage FN 17's verdensmål var meget vælten. Der var et bestemt verdensmål, som var meget vælten, og det var selvfølgelig klima. Vi havde, som jeg sagde før, et klimavalg. Dertil kommer selvfølgelig også, at misinformation var en udfordring, ikke sandt, af migration og flygtning og verdensomspændende sundhed og stigende ulighed, og. Og alle de her udfordringer, de har jo ikke ligesom været sparket til hjørne eller gået på sygeorlov, bare fordi vi har fået corona. Så vi var vant til, at der var en masse problemer, der så at sige løb parallelt, i hvert fald på de store dagsordner. Og det fungerede jo i og for sig ganske godt for os, indtil at der lige pludselig kom et systemisk chok, og verden blev sat i stå, og det sker meget, meget sjældent. Jeg sad og tænkte på, hvornår kan jeg sidst komme i tanke om noget, der måtte minde om, at verden gik i stå? Ja, der skal vi fra Pusher i 1996, og så skal vi op til 2010, hvor vi fik den der, hvor lige pludselig stoppede al flyvning, fordi Eyjafjallajökull og Jökull på Island, den gik i udbrud, og som jo mere eller mindre betød, at verden i hvert fald sådan transportmæssigt gik fuldstændig i stå i en periode, og vi skulle til at omkalfatre, hvad det i og for sig var, som vi forstod den her verden som værende, og hvad for problemer, som var presserende. Og det vil sige, at vi fik et systemisk chok. Det har vi fået igen. Corona er jo også et systemisk chok. Hvis vi nu tænker tilbage på, hvordan og hvorledes problemstillingen startede, så er det selvfølgelig i udgangspunktet et sundhedsanliggende. Vi blev angrebet af en virus, en pandemi, en epidemi, som senere så blev en pandemi, ramte hele verden, så det startede som en sundhedskrise. Og så gik der ikke så lang tid, så var det ikke blot en sundhedskrise, fordi konsekvenserne af det betød, at vi også skulle lukke ned. Så inden længe, så blev det også en økonomisk krise, og hvis vi prøver at kigge på det som klart perler på en snor, så startede det som en sundhedskrise, så blev det en økonomisk krise, så blev det en politisk krise, så blev det en informationsmæssig krise at bemærke, som I nok husker. Men ja, mængden af misinformation i forbindelse med corona, alt fra hvad for nogle huskeråd, man skulle bruge for at overkomme den, fra at skylle med klorin i den ene ende, til at indsprøjte sig selv med sprit i den anden, til at det var Bill Gates, der stod bag den pågældende coronakrise, eller det var 5G-netværket, eller at det var amerikanernes hævn over den mongolidiske race, eller kinesernes hævn på Amerika. Mængden af misinformation, som vi har set, er jo simpelthen eskaleret. Så vi fik en politisk krise, en informationskrise, så blev det en social krise lige pludselig, fordi problemet med systemiske kriser, det er, at de har alle sammen den samme grundlæggende struktur. De har det med at vende den tunge ende nedad. Dem, der i forvejen er hårdt ramt, de bliver endnu hårdere ramt. Det gælder i og for sig ligegyldigt, hvad vi kigger på. Om vi kigger på misinformation, sundhed, klima, take your favorite pick, ikke mindst også migration, flygtninge. Det er alt sammen kriser, der vender den tunge ende nedad.
Og nu er vi også nået frem til at sige, at det også er blevet en psykologisk krise. Folk, de mistrives. Mennesker mistrives under de her meget skarpe foranstaltninger, som vi er lagt ned under, som tingene står nu. Så vi har faktisk en krise, som starter som en sundhedskrise, og bliver en politisk krise, og så bliver det en økonomisk krise, og så bliver det en informationskrise, og så bliver det en social krise, og nu er vi så også endt i, at det er blevet en psykologisk udfordring for os. Og sådan er det også med systemiske kriser generelt. De rammer ikke et sted. De rammer på en palette af punkter. Det gælder FN's 17 verdensmål. De skal også løses, bare ikke ved at løse én ting, men mange ting. Det gælder OECD's meget ambitiøse dagsorden, globale dagsorden. Det gælder for sit vedkommende også World Economic Forum's 10 udfordringer til verden. De har alle sammen den egenskab, at rammer de et sted, så starter de der, og så diffunderer de så at sige sådan umærkeligt ud. Og i modsætning til mange af de andre, kan man så sige, at klimakrisen for sit vedkommende, der har vi tænkt, at ja, selvfølgelig det er et problem, som vi skal løse. Vi tager et klimavalg nu, velvidende, at på 4 år med en ny regering, eller 8 år, eller meget nogen gang kan få, der kan de ikke løse det. Vi kigger på en horisont, der er 50-100 år. Det har vi ikke tænkt, da det var corona. Corona kunne vi ikke vente med 50-100 år med at løse. Og vi er jo faktisk, må man sige, som mennesker, blevet glædeligt overrasket over, hvad videnskaben faktisk kunne hjælpe os med her. At vi allerede nu, formentlig inden for de næste 3-4 måneder i hvert fald, har fået vaccineret på en sådan måde, at vi i hvert fald kan vende tilbage til et normalt. Eller en ny ligevæksttilstand, tror jeg heller, jeg vil kalde det. Fordi normalt lyder som om, at der er et eller andet velkendt, som vi når tilbage til. Jeg tvivler på, at verden kommer til at være den samme efter herefter. Vi kommer til at se og være i verden på en ny måde. Noget vil vende tilbage til det, vi kender, og andet vil altså have nogle udfordringer, så om lidt anden beskaffenhed. Og vi skal nok også regne med, at det her kan bluse op igen, om det er corona, så er en eller anden afart der er, og så fremdeles. Så vi kommer til at kunne leve med de her små systemiske chok, der er i modsætning til klima, migration og flygtning og det andet, som vi jo i ny og næste stifter bekendtskab med i praksis. Altså når folk de kommer gående op af danske motorveje, så tænker vi, ho, der er noget med migration og flygtning, og der, ho, der er noget med klima, og ho, der er noget med forskel mellem rig og fattig. Men ellers så tænker vi ikke nærmere over det. Det gjorde vi med corona, fordi det ramte os højt som lavt, tyk som tynd. Og det interessante med kriser, det er, at de rammer alle, men de rammer, som jeg sagde før, nogle ulige hårdere end andre. Og hvorfor det? Når vi har globale udfordringer, når vi har systemiske fejl, hvad gør vi så? Hvordan løser vi dem? Well, look. Det, der er problemet med systemiske fejl, som jeg sagde før, det er, at de rammer overalt. Så det betyder, at du kan ikke bare sætte videnskabsfolken til at løse det sundhedsmæssige problem. Nej. Du skal også have, ud over det sundhedspolitiske problem, du har, så skal du også løse det problem, der vedrører misinformation. Og når du er færdig med det, så skal du gøre det politiske og det økonomiske. Og derfor er det jo en mosaik af problemer, der skal løses på en og samme gang. Og så skal vi så i øvrigt, når vi er ved det, også koordinere os ud af det her problem. Og der har vi det måske. Fordi man kunne tænke følgende, okay, jamen hvordan kan jeg gøre noget her? Så kan jeg godt forstå, hvis mange de tænker, jamen, hvor skal jeg stå i det her? Altså jo, jeg kan gå med mundbind, og jo, jeg kan prøve at holde mig inden døre, og jo, og jo, og jo. Men hvad gør det i det store billede? Se, hvis der kun er en, der tænker sådan, så gør det ikke noget. Hvis der er en, der ikke tager mundbindet på, og ikke bliver hjemme, no problem. Men hvis det begynder at blive en pandemi, at vi ikke længere følger forordningerne, så skal vi nok kunne mærke det. Og det, jeg vil sige dermed, det er, at de her problemstillinger, systemiske problemer, inklusive corona, de har den egenskab, at det kræver et samarbejde for deres løsning. For uden et samarbejde for deres løsning, så kan de ikke løses. Der er ligesom, der er to modeller for det. Ikke? Der er en, der siger, okay, den ene model vil være følgende. Jeg forsøger at gøre det så godt for mig selv. Og hvis alle bare tænker, at jeg forsøger at gøre det så godt for mig selv, så må det blive bedst for alle. Ja, det ville også være sandt, hvis det forholdt sig sådan, at vi alle sammen vidste, hvordan vi skulle koordinere mod det samme mål. Men det er ikke altid lige klart, hvordan og hvorledes vi skal koordinere mod samme mål. Eller nærmere, man kan jo også bare tænke det som om, nu prøver jeg at maksimere egennytten for mig selv, at gøre det så godt for mig, og så må andre ligesom ryge og rave. Så en måde at tænke det på, det er jo, hvis vi nu tager udgangspunkt i noget, der er meget mere jordnært. Hvis man nu har hund, for eksempel, nu kan jeg jo ikke se jer derude, men jeg går ud fra, at der er nogle af jer, en del af jer, der har. Og dem af jer, der har hund, er enige om følgende, nemlig, at vi bryder så ikke om ekskrementer på gader og stræder. Det gælder dem, der har hund, men det gælder så sandelig også en som undertegnet, som ikke har hund.
Så hvis, det var, hvis målet nu var, at vi alle sammen skulle nå i en situation, for hvilket det galt, at der ikke var hundelort på gader og stræder, så vil det mest nærliggende være, at os, der har hund, eller dem, der ikke har hund, og dem, der har hund, under alle omstændigheder har en sort plastikpose med, således at man for sit vedkommende kunne fjerne et ekskrement på sin vej, uafhængig af, om det så var ens egen hund, det var, det drejer sig om, eller hvis det ikke, man ikke har hund, at man bare tænkte, jeg gør det så godt for fællesskabet, så vi samler op uafhængig af, om vi har hund eller ej. Det vil jo ikke engang løse problemet. Det forudsætter så, at vi samarbejder om præcis det mål. Men hvis jeg nu er hundeejer, og tænker, nu prøver jeg bare at maksimere egennytten for mig selv, så der er ikke noget nævneværdigt behageligt ved, at jeg skulle have en stor plastikpose med og samle op efter Rollo eller Kinder, de har lagt en dej. Så hvis jeg står som hundeejer og tænker, nu prøver jeg at maksimere egennytten for mig selv, og Rollo lige har lagt en dej, så bliver spørgsmålet, skal jeg samle op, eller skal jeg alene? Så hvis jeg nu samler op, samtidig med det forholder sig således, at alle andre hundeejere lader ligge, så hjælper det jo fedt, at jeg samler op, fordi så længe de der ligger, så betyder det faktum, at jeg samler op uendelig lidt i det store ekskrementregnskab. Så det rationelle for mig er, hvis jeg udelukkende skal maksimere egennytten for mig selv, det er at lade ligge. Så bliver der ikke fjernet hundelort. Og omvendt så også vil det så gælde, at hvis det forholder sig således, at alle andre lader ligge, undskyld, alle andre samler op, mens jeg lader ligge, jamen så har jeg samme problemstilling. Det betyder heller ikke noget i det store ekskrementregnskab, under alle omstændigheder, uafhængig af, at vi alle sammen er enige om det samme mål, nemlig at det ikke er rart at have ekskrementer på gader og stræder, så er spørgsmålet problemstillingen, at hvis jeg forsøger at maksimere egennytten for mig selv, ja, så vil det mest rationelt for mig være at lade ligge under alle omstændigheder, ligegyldigt hvad alle andre gør, fordi hvis vi ikke koordinerer det sammen, så kan vi ikke løse det sammen. Så vælger vi at være non-kooperative. Så spørger jeg sig, hvad har det med biblioteker at gøre og globale udfordringer? Det har ikke umiddelbart noget med biblioteker at gøre, men det har en del at gøre med globale udfordringer, fordi globale udfordringer har den egenskab, at hvis vi alle sammen forsøger at maksimere egennytten for os selv, så kan vi nå at ende i en situation, som er dårligere kollektiv, end hvad vi kunne have nået, havde vi valgt at samarbejde. Det gælder corona, det gælder misinformation på nettet, det gælder klima, det gælder migration og flygtninge, det gælder ulighed, det gælder dem alle sammen. Så hvis vi står i den situation, at vi skal vælge mellem at samle op eller lade ligge, eller vi skal vælge at vurdere, hvorvidt vi skal hamstre eller ikke hamstre, da coronakrisen bryder ud. Der må man sige, at hvis alle andre går hen og hamstrer, så er det rationelt for mig at hamstre. Hvis alle andre ikke hamstrer, så er det stadigvæk mest rationelt for mig at hamstre, ligesom mangler jeg ikke noget, så kan de andre sidde med deres problemer. Og hvis de alle andre hamstrer, så er det stadigvæk rationelt for mig at hamstre, så under alle omstændigheder. Either way, hamstre. Om det gælder så toiletpapir og barberblade, eller som det gælder for os i den vestlige verden, nemlig at vi som 13% af verdensbefolkningen i den vestlige verden sidder med 51% af vaccinerne til corona, så kan I godt se, at vi har hamstret i den vestlige verden. Det betyder så også formentlig, at det afrikanske kontinent, de kommer til at vente lang tid, før der overhovedet er plads til det med det her. Men mindre vi selvfølgelig begynder at give unge nogle af vores vacciner derned til, hvilket der faktisk også har været lidt bevægelse i, om ikke andet. Ikke nødvendigvis af medmenneskelige årsager, men af rene sikkerhedspolitiske årsager. Så det ene måde at tænke på, det er, at vi prøver at maksimere egennytten for os selv, og så ender i det, som man kalder for fangernes dilemma. Der er også en anden mulighed, nemlig det her, at vi for vores vedkommende tænker, hvis det nu er sådan, at vi vælger at samarbejde i stedet for, det betyder, at jeg koordinerer med de andre om, hvad det bedste mål er, så vil det så omvendt så også betyde, at vi kan få mere ud af kollektivt ikke at hamstre, end vi ville kunne være hamstre. Eller nærmere, vi kan nedlægge et større bytte sammen, end vi ville kunne være for sig. Det er ikke længere fangernes dilemma, vi taler om her. Det er det, som man kalder for hjortejagten. Altså den grundlæggende idé i en parforcejagt. Ja, det er jo, at alle samarbejder om at nedlægge byttet fra hunde i den ene ende til ridder i den anden, og således sammen kan nedlægge et større bytte, end hvad hunden eller rytteren for sit vedkommende vil kunne nedlægge selv. Men det kræver, og forudsætningen for det her, det er, at hvis vi vælger at skulle nedlægge et større bytte sammen, og dermed overkomme corona sammen, at vi så vælger hjortejagten frem for fangernes dilemma. Men forudsætningen for det, det er, at jeg stoler på mine medmennesker. Fordi hvis jeg ikke stoler på, at de ikke går ned og hamstrer, når jeg lader være med at gøre det, så kan vi meget hurtigt gå fra denne her hjortejagt lige over i fangernes dilemma. Så det hele er et spørgsmål om tillid.
Forudsætningen for, at det her overhovedet kan lykkes, det er, at vi samarbejder. Og forudsætningen for samarbejde i sidste instans, ja, det er et begreb om tillid. Men hvordan sikrer vi tillid? Hvad kender vi bedst i sikringen af tillid? Ja, det siger Michel faktisk før. Fordi han siger indledningsvis her, inden jeg går på, der siger han, et af de allermest centrale begreber, et af de allermest centrale ting, der er, det er, at vi som mennesker kan se hinanden i øjnene. Vi sidder i en situation nu, jeg kan jo ikke se jer i øjnene lige så lidt, som I kan se mig i øjnene. Det betyder, at jeg kan jo ikke justere mit foredrag i lyset af, hvordan I reagerer. Det er også derfor, man er efterhånden så frygteligt træt af de her møder her, ikke sandt, hvor man ikke kan komme i kontakt med hinanden, fordi vi skal koordinere uafhængigt af øjenkontakt. Og hvorfor er øjenkontakt vigtigt? Jo, fordi øjenkontakt er den bedste måde, vi kender på at etablere det, som vi kalder fællesviden. Og fællesviden er en forudsætning for samarbejde, der betinger til. Så fællesviden er det meget, meget centrale begreb her. Hvis I bare tænker på det i almindelig gørn og laden, tænk på det som i trafikken for eksempel. Altså hvis I er et kryds, hvor lysreguleringen er gået ned, og bilisterne selv skal til at koordinere, hvordan og hvem skal køre, og hvem skal ikke. Hvad er det, man desperat prøver at få? Det er øjenkontakt med de andre bilister, øjenkontakt med de andre trafikanter. Fordi det er den bedste måde, vi kender på, at vi stiltigende kan så at sige handle af, hvem der bliver og hvem der kører, for at vi kan koordinere. Og fællesviden betyder så også, at hvis vi bare skal koordinere som sådan noget i trafikken, så er det jo ikke nok, at jeg ved, at der er højere kørsel i Danmark. Og det er heller ikke nok, at Morten Hesseldag ved, at der er højere kørsel i Danmark. Fordi hvis jeg ikke ved, at Morten ved, at der er højere kørsel i Danmark, så kan det jo godt betyde, at jeg prøver at undvige Morten ved at køre ind i ham, fordi jeg ikke ved, at han ved, at der er højere kørsel i Danmark. Så sagt på en anden måde, hvad er fællesviden? Jo, fællesviden er, at jeg ved, at der er højere kørsel i Danmark. Og at Morten ved, at der er højere kørsel i Danmark. Og at jeg ved, at Morten ved, at der er højere kørsel i Danmark. Og at Morten ved, at jeg ved, at der er højere kørsel i Danmark. Så kan vi koordinere. Nu bliver spørgsmålet så, jamen hvad er det for nogle slags institutioner, der kan garantere fællesviden? Jo, dem kender vi godt. Den institution, som så at sige betinger den største mængde, er en delvis sat i verden for at garantere fællesviden i Danmark, det er skolen. Skolen er en måde på, at vi laver den baseline, som alle er enige i. Fordi skolen jo for sit vedkommende, udover at man skal kunne sin døde og sin regressionsanalyse, også er sat i verden for at gøre den næste generation klar til at overtage alt fra nøglerne til statsministeriet, til at man skal arbejde med den næste. Og det betyder, at skolen er en offentlig tilgængelig institution, igennem hvilket at borgerne præpareres til at koordinere og etablere den fællesviden, der skal til, for at koordination og tillid er muligt. Det er en meget stor del af den skjulte læseplan. Så skal man huske, at de her offentlige rum, og offentlige rum er meget centralt for demokratisk tanke. Tænk på, at vi har et parlament, i hvilket 179 medlemmer, alle har lige adgang på baggrund af deres parlament, den parlamentariske situation i kongeriget. Og alle kan tilgå det her rum uden betingelser på. Det offentlige rum i midlertid var en egentlig igennem tiden noget, som vi har tænkt som et fysisk rum. En parlamentssal, rundt om lejrbålet, nede foran rådhuspladsen. Og sådan er det ikke længere. De primære offentlige rum er ikke længere fysiske rum. De primære offentlige rum er for deres vedkommende informationsrum. Eller en informationsstruktur nærmere. Men den informationsstruktur er ikke længere på samme måde, som vi har kendt det, lige for alle. Det skulle det være. Jeg er ikke på Facebook, for eksempel, så jeg kan ikke deltage i diskussionerne der. Men I skal lige huske på, at størstedelen af den politiske diskussion i dag, den foregår ikke rundt om lejrbålet. Den foregår ikke i de parlamentariske organer i Folketinget eller nede i Folketingssalen. De foregår online. Men det betyder, at de sociale medier efterhånden er ved at udgøre en kritisk demokratisk infrastruktur. However, der skal man bare lige huske at ihukomme sig, at situationen for det offentlige rum og grunden til, at det blev indstiftet, og dets vigtighed, var noget, man så i oplysningstiden. Fordi at den kvalificerede beslutningsdygtighed var noget, som skulle leves ud i det offentlige rum,
Og et demokrati er ikke givet ved, at hver har fået en stemme. Et demokrati er givet ved, at hver har fået en oplyst stemme. Således, at man kan udvikle sine standpunkter, raffinere dem og forfine dem for at kvalificere ens egen beslutningsdygtighed. Men tanken var ikke, at der skulle være enten pekuniære interesser, eller man skulle have et medlemskab for at deltage i det offentlige rum. Og hvis man havde spurgt Kant og Rousseau og Montesquieu og resten af oplysningstænkerne om, hvorvidt det skulle være sådan, at det offentlige rum skulle på private hænder, så havde de vendt sig i deres grav. Aldrig i livet skulle der være enten pekuniære interesser eller medlemskaber for at give ved nogle institutioner, som var for-profit companies, for at man skulle deltage i den politiske diskussion. Og det betyder, at der ikke er på samme måde, som vi har tænkt det før, offentlige rum tilgængelige, som udgør en kritisk demokratisk infrastruktur, som alle har lige adgang til fysisk set længere. Der er nogle steder. Jeg omtaler skolen. Kirkerummet er et andet. Og ved I hvad? Biblioteket er et tredje. Biblioteket er lige præcis et af de offentlige rum, der er tilbage, hvor meninger, hvor oplysning kan søges, og meninger kan brydes, med henblik på, at det offentlige rum er det, eller nærmere, at biblioteket er et af de rum. Og hvis man skulle prøve at fortælle det, hvad biblioteket her fremover skal udgøre i en knortærning, så prøvede jeg at skrive det ned, nemlig at biblioteket, den offentlige tilgængelige institution og det tilhørende offentlige rum, er der, hvor fællesviden fremover skal kultiveres. Og det bliver ikke mindre vigtigt nu, end det har været igennem tiden. Mængden af misinformation og fake news, som jeg omtalte før, ja, den har aldrig været højere. Og det interessante er, at det er sandt at sige, at i menneskehedens historie har vi aldrig nogensinde haft så meget information til rådighed, som vi har nu. Man plejer jo at sige, at enhver generation og enhver tid er karakteriseret ved noget, som er helt dets eget, og noget, der er meget det, som var før. Vi lærer bare aldrig af historien. Men man må sige, at der er et sted, hvor vores menneskehed adskiller sig fra alle tidligere udgaver af menneskeheden i dens historie. Og det er, at mængden af information, vi har til rådighed nu, har aldrig været større. Der deles 6 milliarder stykker information på YouTube, eller 6 milliarder stykker information på Facebook hver dag. Der er 200 trilliarder tweets om året. Jeg ved ikke, om I ved det, men hver evig eneste minut på YouTube bliver der uploadet 500 timers video. Og så har jeg ikke taget Bibliotek.dk og Encyclopædia Britannica og Den Store Danske og Lexa og alle de andre. Aldrig så meget information har der været til rådighed. Men det er ifølge desværre ikke, at mængden af fællesviden er blevet tilsvarende større. Fordi vi kan kuratere vores information på måder, som vi ikke har kunnet før. Vi kan vælge at vrage på måder, som vi ikke kunne før. Det giver alt for andet polarisering til ekokammer og alt det andet, jeg har skrevet og råbt op om i timevis igennem de sidste mange år. Men det interessante skisme, det er, at ja, mængden af information har aldrig været større. Men mængden af fællesviden er ikke nødvendigvis fuldt med. Og det betyder i sidste instans, at hvis vi kan begynde at se på, hvad bibliotekets rolle i den her verden fremover er, det er at være et af de meget centrale offentlige rum, hvor fællesviden det udvikles, kultiveres, kurateres og videregives. Og det kommer vi til at have brug for fremover mere end noget som helst andet. For som jeg indledningsvis påpegede ved at sige, det var, ja, det er jo ikke sådan, at alle de andre globale udfordringer har været på sygeoverlov, bare fordi vi har haft corona. Misinformation og fake news og klima og ulighed og alt det andet, det ruller jo parallelt her. Og det betyder, en af de ting, som jeg håber, vi tager med for det, vi har været igennem nu, og guderne skal vide, morsomt har det ikke været, og vi kommer nok til at leve med et vist efterslæb, som slim fra en snegl fremover. Men når det så er gjort af sig, så håber jeg faktisk, at det vi tager med, det er, at vi skal ikke prøve at løse problemet med fangernes dilemma. Vi skal over i hjortejagten, men forudsætningen for, at vi kan bruge hjortejagten og samarbejde os ud af problemstillingerne, det er et element af koordination. Og koordination, det kræver tillid, og tillid sikres vi ved fællesviden. Og det betyder, at bibliotekerne som sådan har en meget, meget central rolle at spille fremover, nemlig at være den institution, der kultiverer den fællesviden, som vi skal bruge til at drive den her verden frem på en sådan måde, at den informationstidsalder, som vi bryster os så meget over, og ikke mindst det intellekt, som vi bryster os, vi har, betyder,
at vi for vores vedkommende med den verden, som vi lever i fremover, ikke kommer til at være den første generation. Og jeg skal jo sige med det samme, at jeg på nogle punkter har lidt dårlig samvittighed. Hvis der er noget, min generation har været god til, så er det dybest set at kannibalisere og udnytte opmærksomhedsøkonomien for den næste generation. Og det er jeg ikke nævneværdigt stolt af. Det betyder ikke, at vi ikke kan ændre det. Men det betyder, at bibliotekerne kommer til at spille en meget, meget central civilsamfundsaktørrolle fremover, som en af de meget centrale institutioner af offentlig karakter, hvor det offentlige rum faktisk udleves. Hvor den fællesviden, som skal bruges til løsning af fremtidens problemer, den bliver kultiveret og udviklet. Og med de ord, der vil jeg følge Forrest Gump i at sige, that's all I have to say about that. Tak for jeres opmærksomhed. Wow. Det var da noget af et ansvar, Vincent fik lagt over på mange af jer, der sidder og kigger med derude. Den der rolle, som bibliotekerne skal spille i at være den kultiverede indgang til samfundet. Det er interessant, og det vender vi tilbage til senere i dag, når vi skal have debat, og Vincent kommer tilbage. Det foregår kl. 11.20. Men vi har faktisk spurgt nogle andre også om, hvad det er, de savnede, imens at Danmark har været nedlukket. Det har nemlig været bibliotekets brugere. Så prøv at kigge med her. Hvad savner du allermest, når biblioteket er lukket? Måske at kunne gå ind og spørge en bibliotekar fysisk. Men jeg vil sige, at alternativet er rigtig fint i forhold til, at vi kan afhente reservering og bogposer osv. Så synes jeg, at vi gør det rigtig fint. På den måde har det været en god kompensation, synes jeg. Så er det noget andet selv at gå derind. Det er det selvfølgelig. Hvad så, når vi åbner igen? Hvad er det første, I gør? Tag ned med den bunke, vi har derhjemme, og få det fornyet. Så tror jeg, vi vil bruge lejligheden til at snakke med bibliotekarerne for at få lidt fornyet inspiration. Fordi vi kører lidt i de samme riller med bøgerne til børnene. Der er børn i tre forskellige aldre, og de finder meget de samme. Og vi er også ved at låne meget nogle genganger. Der får man lidt nogle andre input, når man har børnene med på biblioteket. Så det er nok mest det. Ja. Så hvordan får I stillet jeres læselyst her under nedlukningen? Jamen, vi bruger bibliotekets mulighed for at reservere og låne rigtig meget. Jeg har flere gange om ugen, jeg var her også i går. Og så har vi lånt rigtig meget på e-reolen også. Det har vi egentlig ikke brugt før. Men det er faktisk fortsat gammeldags manér at bruge biblioteket på den måde. Bare at man ikke kan komme derind. Så kan man jo finde bøgerne på hjemmesiden. Så ja. Men I ser frem til, at I kan snakke med en bibliotekar igen i god ja, ord med? Ja, altså det gør vi. Det er det noget andet at møde, så man lige har barnet med, og så kan man stå og snakke lidt sammen, og så viser de noget frem, og så siger de barnet, det har jeg kunne godt lide den, men ja, den der har jeg læst 10 gange. Og, altså det er lidt nemmere at spore sig ind, tænker jeg. Det vil sige, jeg synes, at den måde, det kører på, det har været en rigtig god konklusion. Altså, det er næsten lige så godt som at møde frem, men altså, det er klart, det er ikke helt det samme. Anne, hvad savner du allermest, når biblioteket er lukket? Det, jeg savner allermest, det er at kunne tage mine to små piger med herned. Vi plejer før corona at være hernede ret ofte og bruge børnebiblioteket. Så spise madpakker, og pigerne selv ikke de bøger, de har lyst til. Det er det, jeg savner mig allermest. Ja. Hvad er det allerførste, I gør, når biblioteket åbner igen? Det er at komme herned og vælte os i bøgerne, tror jeg. Altså, pigerne de plejer sådan at rende frem og tilbage og hive en masse bøger ud, og vi plejer at sidde og læse sammen hernede. Og i det hele taget det der med at have en familietur herned, det er det første, vi skal. Så hvordan stiller du læselysten her under nedlukken? Jeg har købt lidt flere bøger, end jeg normalt ville have gjort. Og så da de begyndte at kunne udlåne sådan med bogposer og sådan nogle ting, så gik vi i gang med det. Så jeg kommer her stadig, men bare for mig selv og lidt kortere tur. Ja.
Jeg skal skynde mig at sige tak til de biblioteker, som har været med til at være ude og spørge deres brugere. Og jeg synes også, vi skal notere os, at der faktisk også er et momentum i det her, fordi der måske også er nogle af dem, der ikke har været brugere før, men som lige pludselig på grund af corona har haft et behov for at få styrket læselysten. Og vi skal i hvert fald tænke over, hvad er det, vi gør for at åbne det fællesskab, som mange jo også efterspørger og kunne tage del i igen nu efter den 21. april, hvor bibliotekerne får lov til at åbne igen. Det kan vi tænke over her i det næste kvarters tid, hvor vi har lavet en pause, men det er ikke sådan en pause, hvor I bare skal gå fra jeres skærm, fordi vi har fyldt den op med inspiration fra vores sponsorer, fra Trend-videoer, som vi har lavet på nogle af de spændende formidlingsprojekter, der er ude i bibliotekerne, og som I også har været flittige til at gerne ville formidle her ind over vores topmøde.